Hej Peter Ove. Jeg viser dig lige, hvordan man rykker rundt på tingene herinde. Jeg kan godt forstå, hvis du undrer lidt. Men der er de her markings heroppe, som styrer de forskellige ting, og de kan godt se lidt anderledes ud. Men for eksempel, hvis du markerer det her, så kan du styre den med den marken heroppe. Og jeg gætter på, det er det, der er gået galt hernede. Så hvis du markerer billedet, så kan du trække. Så kan du trække ned, sådan, så den aligner herude. Og hvis du skal have noget lignende til at så nedenunder, så kan du kopiere det og sætte det ind her. Og så kan vi lige rykke det op. Således. Hvis nu det der kommer til at stå mærkeligt, så kan du markere det. Og så der er altså heroppe, man sådan kan, det her det er forkolonnen, og det her det er bagkolonnen, du kan redigere heroppe. Men Word er ikke lavet til almindelige mennesker, så jeg kan godt forstå, at du rykker dig selv i håret, det gør jeg altså også nogle gange. Men hvis du styrer på de her parametre deroppe, så burde tingene kunne rykkes på plads. Og så sender jeg lige et link til, hvorhen du kan arbejde med billederne. Hej!